for det, du tager på. Det her, det er... Nu skal vi spise kanel. Det her, det er i challenge-video. Gæstestjerne Emma. Hvad skal vi da på? Så Emma, kom her. Fint. Skal jeg være på, hvad så kan vi ikke sprøjte det ud? Okay. Sådan. Er I klar? Er det samt til 1, 2, 3. Det minder mig virkelig meget om risengrød. Det er fandme ulækkert det her. Min tunge. Maria. Ew. Hvad er det ulækkert? Det er fandme ulækkert. Ew. Vi har ikke nok i, det skal jo sprøjte ud over det hele. Det går virkelig ondt i tungen. Ja, det sviger sådan helt. Fandme ulækkert. Det er fordi vi ikke har nok i. Vi har overhovedet ikke nok. Det sagde jeg mig. Slet ikke nok. Bare masser på. Det er helt, det skal være bjerg, altså. Jo, for den. Kan du sætte der af? Det er ikke nok, det er ligesom før. Kan du sætte den der ting af? Shit, af. Jo, vi gør. Nej, men du siger, vi platter. Er I klar? 1, 2, 3. Jeg troede, at det var sådan umuligt at gøre det. Det er vores gæstestjerne. Det er ulækkert, det her. Ansjovsen i olien. Kiggede ikke badekar. Det var ansjovsen i olien. Kanel video. Bye.